Her har vi en pige med et af de mest anvendte pigenavne i Danmark. Jeg hedder Emma, jeg er 10 år. Emma har i 3 år gået til ridning i Viborg Birgitteløs Sportsrideklub, men det er langt fra sikkert, at hun havde holdt fast i tøjlerne på ridningen, hvis ikke rideklubben fra dag 1 havde stillet en idrætsven til rådighed. Hej Emma. Hej. Nu skal vi ind og se, om vi kan finde en hest fra i dag. I dag er Inge-Lise Alstrup et fast holdepunkt og også idrætsven for Emma. En titel Inge-Lise har indvilliget i at tage på sig som en del af projekt Idrætssend. Et projekt, som Viborg Idrætsråd lancerede for nu snart 3 år siden i samarbejde med Viborg Kommune. Man oplevede ude på de forskellige hold i idrætsforeningerne, at hver gang man havde et barn, der var udsat, og i det her tilfælde anbragt, så oplevede man, at det meget hurtigt faldt fra det her barn. Og det var jo lidt irriterende for både barn, men da også for idrætsforeningen, fordi idrætsforeningen kan jo nogle gode ting for alle børn, og kan rumme alle børn, og burde også kunne rumme alle børn. Den tendens fandt Viborg Kommune, det er også vigtigt at gøre noget ved. I idrætsforeningerne blandt andet, sker der en stor socialisering af vores børn, og det er lige præcis noget af det, som de anbragte børn har særligt behov for. I alt 10 idrætsforeninger i Viborg Kommune har over de seneste 3 år deltaget i projekt Idrætssend. En af dem er altså Viborg Birgitteløs Sportsrideklub. Projektets væsentligste del, det er jo at få de børn integreret i et ganske almindeligt familieliv. Eller ja, familieliv og også foreningsliv, det er det, jeg mener sådan set. Ikke? Det er sådan set det drejer sig om. At de lærer et ganske naturligt liv, hvordan det er uden for institutionerne. Og det er sådan set det, vi har set som en opgave at gå ind i. Et af de helt afgørende punkter for, at projektet førte ønsket udbytte med sig, ligger i hænderne på de udvalgte idrætsvenner. En ny funktion, hvor det handler om at drage omsorg for og guide de anbragte børn på plads i idrætsforeningerne. Det, som jeg tager mig af, det er mest det praktiske med at hjælpe hende med hesten og hjælpe hende selv med, at hun har sikkerhedsvest på, og hesten er klar. Og samle hende op, når hun falder af, og hjælpe hende op på hesten også, og den slags ting. Det må jeg samle op om lidt. Jeg kan godt være, at jeg lige skal lægge den op. Der er lidt højt op, er der ikke? Jo. Så samle lige hovedtøjet frem. Udover den rent praktiske assistance er Inge-Lise dog ikke i tvivl om, at det at være en del af rideklubbens aktiviteter også er en gevinst for Emma. Jeg synes, det er vældig godt for hende. Hun har noget, hun kan gå op i uden for der, hvor hun nu bor, sammen med i andre miljøer. Det tror jeg er til stor gavn for hende. Og også at gøre noget, som hun er rigtig god til og er vældig interesseret for. Det har vi jo alle sammen behov for. Og det er åbenlyst for den objektive iagttager, at Emma stortrives på hesteryg. Tidligere har hun også prøvet kræfter med badminton, men det blev på ingen måde en god oplevelse. Emma kom til badminton sådan relativt hurtigt, og vi fik ikke idrætsven på. Og det gik i opløsning meget, meget hurtigt, fordi Emma kunne ikke finde sin plads i foreningen. Hun løb nærmest forvildet rundt derude, at der ikke var nogen, der dragede den særlige omsorg for hende og støtte. Med en idrætsven og med en trofast 4-benet ledsager er forløbet dog nu blevet et helt andet. De guider hende hele vejen igennem, sådan at hun ikke falder igennem. Og det tror jeg, det er det, der har gjort en kæmpe forskel. Det er, at der altid er nogen til at være der for hende. Hej Trine! Hej Helge. Samme oplevelse har Pia Egelund haft som plejemor til 7-årige Trine. Trines idrætsven hedder bare Helge og er i øvrigt identisk med rideklubbens hesteglade kasserer. Helge, han er der. Han går og hyggesnakker med hende, han opmuntrer hende, han er der for fuld udblæsning. Ja, det er han jo så ikke, for han er så rolig, og det er jo nok det, der er det allerbedste. Hans rolige måde at tage Trine på. Hun er snart flot, hva'? Det er godt nok beskidt. Hvordan er det, må man gå bag ved hestene? Hvad, Trine, må man godt gå bag ved hestene? Nej. Nej, det må man ikke. Det gjorde du. Ja, altså det er en stor fejl af mig. Du er en klovning. Ja, en rigtig klovning. Projekt Idrætssend løber til udgangen af juni måned i år. Meget tyder dog på, at i hvert fald Emma og Trine har tænkt sig at fortsætte endnu længere tid på hesteryg. Ja, hvor godt. Ja, det kan du, det der. Ser projektleder Lone Simonsen samtidig på statistikken bag de seneste 3 års alliance mellem idrætsvennerne og de anbragte børn, er der yderligere grund til optimisme. Vi har haft 20 børn ude i forskellige foreninger. Og ud af de 20 børn, der er der kun 2, der er faldet fra, som ikke er fortsat.
på de almindelige vilkår, børnene er ude i foreningerne. Så hvis man skal tage en statistik på det, så er det jo 90%. Så det synes jeg bestemt, man kan kalde en stor succes. Også hos Viborg Kommune kan man se perspektiverne i de resultater, som nu viser sig i projekt Idrætssind. Der er ingen tvivl om, at der er rigtig mange andre grupper, som kunne benytte sig af det med at have en idrætsven. Det kunne være handicappede børn, eller det kunne være udsatte børn, eller det kunne for så vidt også være unge. Det skal vi i hvert fald ikke afvise. Det kunne det sagtens være. Ja, du har været rigtig godt, Emma. Du har været god. Rigtig godt. Og hesten har været dygtig.